købe en gang i kvartalet, hvis du er dine møller. Så det kan være det. Men ellers er der Audacity. Audacity er fuldstændig gratis lydoptageprogram, hvor man kan klippe, klister og redigere flere spor. Det er så mange spor, man har lyst til. Det er helt vildt. Og det er noget, det som vi har. Og man kan speede lyden op uden at pitchen. Så det er man godt udfordret. Men samtidig holder det sammen. Forskellige andre ting, Audacity spændende. Det kan hjælpe dem. Mikrofonen efter en headset har jeg brugt på en. Faktisk så har jeg investeret i sådan en mikrofon, der er ikke begyndt at bruge den nu. Mikrofonen er en USB-mikrofon. Så tager jeg en mikrofon ind i USB. Dengang 400 kroner på mikrofonen, 200 for stativ. Det synes jeg ikke. Det er stor forventning til. Og egentlig så er det den her til at sætte på langt nede på en kamera. Gamle arkitektgang, og så mikrofonen på Selv den der. Som er på 68 kroner. Der er så lidt kraftige fjeder, den er lidt tungere. Den er lidt tungere. Men der sidder simpelthen en USB-baseret lydkort i, som laver mikrofonsignal op til USB-signal. Togmanden, der også ikke i Tyskland, har det der system. Det ligger forsamlet til også. Nå, udgivelse og distribution. Det er jo lidt ind på det. Direkte link til Fritz Learning Lecture, når du bruger WordPress. En af mine kollegaer, Martin Heigaard, er begyndt med WordPress på WordPress gratis hjemmeside og se, hvordan han og rigtig mange videoer, han har lavet, hvordan han organiserer det. Og det er simpelthen en gratis hjemmeside. Nogle af jer har måske brugt WordPress før. Det er